Jeg vil sige infrastruktur, eller hvad hedder sådan noget, skolestruktur. En af deltagerne i 2012-udgaven af Nupark Accelerace er virksomheden Restudy, der har lavet en platform for undervisningsvideoer. Det foregår på den måde, at eleverne de kan logge sig ind, når de selv har behov for det, i form af lektielæsning eller eksamenslæsning, og se en video, og så er der tilhørende quizzer, og vi har samlet en masse dokumenter og links rundt omkring de her ting, så du som elev altid kan få svar på det, du søger. Målet med at deltage i Nupark Accelerace er at blive rustet til at kigge ud over landets grænser. Danmark er et lille marked, og det er klart, det sætter nogle begrænsninger, og man kan sige, i den her verden, vi befinder os i, IT-verden, online-verden, der er mange udviklingsomkostninger. Og for bedre at kunne gøre en forskel i Danmark, jamen, så kunne vi godt tænke os at prøve at se, om vi kan tiltrække noget mere kapital. I work for you. This is about you today. Den amerikanske erhvervsmand Ted Soller er hyret ind som gæsteunderviser under Nupark Accelerace. Han ser store muligheder i den branche, som Restudy er en del af. Restudy represents an entire generation of companies that are looking to, I hate to use the word disrupt, but disrupt learning. They call it asynchronous learning, meaning that you can learn at your own time, at your own leisure, with tools that are generally online. And it is a transformational change that's occurring in education. I know it'll impact the higher education market in the near future. So I'm quite enthusiastic about efforts that are developing to enhance the learning process. Det er svært at segmentere dem ret meget mere. Folkene bag Restudy er enige om, at Nupark Accelerace hjælper med til at styrke deres virksomhed. Du får det ud af det, at du møder folk, som laver nogenlunde det samme som dig, som står i den samme fase med sin virksomhed, som står over for nogle af de samme udfordringer. Hvordan går man fra 2 til 10 medarbejdere og fra 10 til 50? You can innovate all day long, but never act on anything.